Halløjsa YouTube! I dag har jeg bygget den her smukke drage. I kan da godt se, det er en drage, ikke? Jo, det kan I. Det siger vi bare. Og den har nogle utrolig seje ting. Den har en hale. Den har en vinge. Og den har en mund, der kan gå op og den havde en mund, der kunne gå op og ned. Og den havde også et par tæer, der går af. Men den har en mund, der kan gå op og ned. Den havde vist også et hoved. Der har den lidt mere. Hvorfor ødelægger jeg alting? Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts. Bang your ass.